Hej og velkommen til den her videoguide, hvor vi vil vise jer, hvordan man laver lykkestrik. Lykkestrik, det er et mønster, der består af 2 pinde. En pind, hvor vi laver lykkemasker, og en pind, hvor vi laver retmasker. Vi starter med en lykkepind, og på hver lykkepind skal der være en kantmaske i begge ender, som bliver strikket ret. Så den starter vi lige med. En kantmaske. Så kommer den første lykkemaske her. Den strikkes sådan, at man strikker masken, som skulle den strikkes ret, men beholder tråden på den venstre pind. Så snor man tråden rundt om tommelfingeren og holder på tommelfingeren og strikker en pind mere ret og tager den første maske hen over den anden maske, sådan at lykkemasken er låst. Så skal der strikkes en ret pind og en lykkemaske mere, strikkes ret, snoren rundt bliver på pinden, snor rundt om tommelfinger og endnu en ret i samme maske, masken hen over og lås. En ret, en lykkemaske, snor rundt om tommelfinger, endnu en maske og hen over og låst. Sådan fortsætter I pinden ud. Så har vi fået strikket den første pind med lykkemasker. Så vender vi om og strikker ret tilbage i alle masker. Inden vi er klar til at fortsætte og lave en pind mere med lykkemasker, så skal de lykker fra den sidste pind trækkes på plads. Og det skal de enkeltvis, hver enkelt skal. Og det skal de hver gang I har strikket et sæt af de her pinde. Altså en pind med lykkemasker og en pind med retmasker. Så trækker I maskerne på plads, og det kan godt være lidt tidskrævende. Men så får I altså det bedste resultat af jeres lykkestrik. Så alle masker trækkes på plads, så de låses lidt bedre fast. Og så er I klar til en ny pind. God fornøjelse med det.